Plages du af fodsmerter? Lider du af hævede ankler? Får du pludselige kramper i benene? Alle disse problemer kan skyldes dårligt blodomløb. Men nu findes der en løsning. Vitadora præsenterer cirkulationstrimmeren ActiCure, en medicinsk godkendt løsning til hjemmebrug, som kan sætte gang i cirkulationen. ActiCure anvender elektrisk muskelstimulering med skånsomme impulser, der får dine lægge til at trække sig sammen. Dette øger cirkulationen for at lindre smerte og styrke musklerne. Hver gang lemmusklerne trækker sig sammen, pumpes blod fra underkroppen op til hjertet, hvilket øger blodgennemstrømningen i hele kroppen. Se denne infrarøde-test, som viser cirkulationen før og efter ActiCure. ActiCure kan forbedre din blodgennemstrømning, så du føler dig mere energisk hver dag. ActiCure has definitely helped my sleep quality. I wake up feeling refreshed, energized, and ready to start my day. ActiCure gave me my life back. Brug fjernbetjeningen til at vælge et af de 9 programmer til smertelindring, muskelstyrkning, muskelafslapning, massage og meget mere. Since using ActiCure, my swelling is gone. I have not had leg cramps in 3 weeks. It's just amazing. Oh, it's amazing. I'm gonna sit back and enjoy this. Yeah. Woohoo! Bestil nu og få cirkulationstrimmeren ActiCure, inklusive den praktiske fjernbetjening, til en speciel introduktionspris. Og det er ikke alt. I en begrænset periode får du også TNS-systemet med en stor og 2 små elektroder, helt uden ekstra omkostninger. Placer blot puderne der, hvor du har ondt. Den avancerede TENS-teknologi giver skånsomme elektriske impulser, der hjælper med at lindre smerter i ryg, nakke, skuldre, arme, hofter med mere. En værdi af 1.000 kroner, helt uden ekstra omkostninger for dig. Denne eksklusive kombination tilbyder enestående smertelindring i hjemmet. I feel sensational. Why? Pain-free. Pain-free.